Der har været fokus på trænerne op til kampen her, altså Glenn Ridderson, der afløste Wieghorst i AGF, og nu er Wieghorst så foran sin første kamp som AB-træner. Så er der så fokus på en afrikaner oppe i Aalborg. Vi må se, om han kommer i aktion, altså Afrika, eller den bedste spiller under African Nations Cup her i forrige måned. AGF AB, det er også en jysk klassiker, som åbner foråret her i Superligaen i hvert fald, med de to hold. Emil, hvordan ser du den her kamp? Det er en meget vigtig kamp. Altså, det er vigtigt for de her hold at komme godt i gang. AB skulle meget gerne have point her. Meget gerne også have en sejr, hvis de skulle gøre sig forhåbninger om at komme op i top 6. Meget symbolisk for AB's efterår, så sluttede det af med, at de tabte 0-3 i Horsens. Fuldstændig horribel udvandsstatistik, AB har. Ud med Lars Søndergaard, ind med Morten Wieghorst. Det er en statistik, han skal lave om på, og han kan meget passende begynde på sin gamle hjemmebane her. Mm. Og der er ingen tvivl om AGF's ledelse, som du også selv siger. Det sidste, de har lyst til at se på, det er altså Wieghorst, der kommer tilbage som triumfator her mod Glenn. AB, som sagt, elendig udvandsstatistik. AGF sluttede rigtig skidt af på hjemmebane. Et point i tre kampe og nul scoringer. Der er rigtig meget på spil, som sagt, for begge klubber. Jeg satser på, at der er nogle naver, der skal holde styr på. Der er noget rust, der skal bankes af, og det kan meget vel tage 45 minutter, før det er gjort. Så det bliver krydset ved pausen herfra. Ja, AB skal jo nærmest have point, i hvert fald helst 3, måske godt, det er jo 3, hvis de skal op og fange den der 6. plads. Der er jo blot 5 kampe til, og før vi får delt ligaen op. Og AGF, ja, de skal bare have point ind på kontoen også, for at komme så godt ind i det der nedrykningsspil, som de formentlig ender i. Jeg ser en kamp, hvor begge hold meget vel kan komme på tavlen. Sådan har det været, når de i 5 af de seneste 8 indbyrdes opgør, at begge hold har scoret. Og ja, den der rust, hvis der er lidt mere rust hos forsvarsspillerne og angriberne, så er det i hvert fald et spil, der går min vej. Så begge hold scorer. 1-1 så. AGF, ja, ja. AGF vandt kun 2 af deres sidste 9 hjemmekamp. AB var horrible på udebanen. Jamen det er. Hjemmebane svag mod udebane svag. Hvad gør vi her? Jeg har valgt at gå efter det høje odds. Krydset. Begge to vil være tilfreds med ikke at åbne foråret med at tabe. Det vil være et plausibelt resultat i hvert fald, og som du siger, rigtig pænt betalt kryds, når AGF tager imod AB.